Jeg står her ved den sydlige del af Bjørnager Skov, og her kan man se resterne af et gammelt skovdige, som strækker sig helt op mod Bjørnager og slår i knæk og op mod Eskær Skov, og man kan også følge det østpå langs med vejen. Skovdiget har oprindeligt omgrænset hele Eskær Skov, og formålet med det var, at man skulle holde dyr ude, og man skulle vise, hvor altså skoven var. Det var blevet etableret på befaling fra Christian den 7., den såkaldte skovlovsforordning, fredskovsforordningen af 1805. Og den tilsagde, at hvis man fældede træ i skoven, så havde man pligt til at plante ny igen, så at man havde vedvarende skov på de her arealer. Problemet var, at landet var blevet træfattigt. Der var stor efterspørgsel på tømmer. Der var kun 4% skov tilbage, og i Vendsyssel måske endnu mindre. Det var træ til brug, til husbyggeri, til jernudvinding, til teglværksdrift til at varme ovnene op med, til glasproduktion, og måske også til skibsbyggeri. Så skoven svandt ind. Men et andet problem, det var også, at dyrene gik i skoven. Man havde grise i skoven om efteråret, som kunne æde ned, altså frugterne fra eg og fra bøg, den såkaldte ollen. Og den her ollendrift, den var rigtig god at fede grise op på. Men ollendrift som sådan var ikke måske det største problem. Grisene, når de rodede rundt i skoven, så fik de også rodet frøene ned i skovbunden, og på den måde kunne de være med til at fremme fremspiringen i skoven. Men det var lige så høj grad de andre dyrearter, altså heste og kvæg, som både herremanden, men også bønderne havde lov til, at de kunne gå i skoven og ligesom skaffe sit foder på den måde. Men det blev så umuligt gjort ved den her lejlighed, og det gjorde, at man så måtte skaffe sit tømmer uden for skoven. Enkeltstående træer og små grupper af træer, de blev hugget væk, og derfor fik landskabet en helt andet udseende efter den her periode. En anden grund til, at der blev en så stærk rift efter skoven, det var også, at der var en periode med kvægpest omkring 1740, og det gjorde, at man ikke kunne leve af husdyrdrift og have husdyr gående i skoven længere. Og det gjorde så, at man måtte fælde skoven, så man kunne dyrke jorden i stedet for. Så derfor blev det også af den årsag fjernet en del skov. Men det skulle den her skovlov fra 1805, fredskovsloven, jo rette op på. Og den har sådan set været en succes. I dag er skovarealet jo vokset til måske op mod 14% af vores areal. Lige syd for skovvejen, der står der et bøgetræ. Det er et såkaldt vendsyssel bøgetræ. Et vendsyssel bøgetræ er mere sådan for krøble, eller mere slår flere knæk på stammen. Og nogle steder der mødes grenene hinanden og kan vokse sammen og danne såkaldte øjetræer. Og så har den også den egenskab, at den kan skyde fra roden. Når man fælder det, så kan det skyde med flere stammer og danne sådan det såkaldte bøgeryller. Lidt længere mod ned ad skovvejen kan man se et egetræ, som også trives fint i skovbrynene her. Det er sådan, at eg er mere lyskrævende end bøg. Oprindeligt var skoven for et par tusind år siden jo i høj grad ege og askeskov og lindeskov. Men bøgen indvandrede for ca. 2.000 år siden. Det viser lige her i nærheden nogle undersøgelser, hvor man har gravet ned i dønne under en gammel søbund, og der kan man se, hvornår pollen indfinder sig i lagene, og det gjorde det for ca. 2.000 år siden. Så bøgen er indvandrer og udkonkurrerer skygger egetræerne væk i høj grad. Men her ved skovbryn er der tilstrækkeligt lys til, at egen kan trives. Og også måske på de mere tørre steder i landskabet. Det er sådan lige en lille historie, som knytter sig til det her skovdige.